Røde Kors har jo genbrugsbutikker i en del byer her i Grønland. Og det vi gør, det er, at vi modtager brugt tøj og ting og sager fra folk, som har noget i overskud, de gerne vil af med. Og det sælger vi så meget billigt. Altså jeg personligt synes jo, at det er forfærdeligt at smide nogle brugelige ting ud. Og det er jo det, Røde Kors står for os. Og hvad der kan genbruges, det skal genbruges. Ja. I foråret der havde vi inviteret til en workshop. Der blev der syet muleposer, og dem skal vi have lavet en hel masse flere af, som vi kan sælge for 10 eller 20 kroner, i stedet for at man skal have de plastikposer. Fordi der kan være både skjorter, der kan være sengetøj, der kan være meget, som måske er lidt slidt, men det kan sagtens bruges til at sy muleposer. Så plejer vi at have den her årlige sommerlejr, og så uddeler vi hvert år op mod jul julehjælp til trængende familier.